God morgen i havets raske svende. Rejse op på skideskab og splejse. Kom så langt. Dogne hunde. Godmorgen, ikke? Godmorgen, Mathias. Hvordan har du sovet? Godt så. Skal bytte? Jeg har lavet kaffe. En ny dag med gamle rutiner, og med søvn i øjnene begynder at holde drenge igen dagens opgaver. Så skal du lige tage en de sorte kvæs, eller du lige. Så tager jeg bagbordet, så tager du styrebordet. Okay, Mathias. Ja. Det er faste rammer, det er en fastsat kurs, men det er også unge teenage-drenge med alt, hvad dertil hører. Der er en tendens og en tone nede på banen, som ikke hører hjemme ombord i det her skib. Pik og patter, det gider vi bare ikke at høre. Man skal lige tænke over, hvad man gør og sådan noget. Fordi der er jo nogle regler. Og du må ikke have din telefon, medmindre du går i land og sådan noget. Du skal spørge, om du må ryge, og du skal spørge, om du må dit og dat og sådan noget. En opsang og en besked om, at dagens sejlads er aflyst, er nu leveret. Hård vind holder skibet i havn. Lidt irriteret, men sådan er det jo. Det er jo vinden, der gør det. Og skiver. Men for en, der er tryggest ved fast grund under fødderne, bliver dagen alligevel en udfordring. Mens den rutinerede må blive på skibet, sættes en debutant i vandet. Mathias skal for første gang styre en båd på egen hånd. Så nu er vi jo præcis stille og roligt. Ligger vi her, hvor vi har vind ind på siden. Nu bliver vi sådan presset mere den her vej sidelæns. Vi kan godt begynde at bare over mod bagenden af der også. Ja, herfra. Der er ikke flere. Nej, de har kun 2 ude, og de ligger begge 2 derovre nu. Ja, og vi går op mod stævnen. Nu kommer vinden igen. Ja. Så giver den lige et skud. Lige lidt gas. Og lidt mere. Så vi lige får noget ved. Sådan der. Det var Bare lige ind til... underligt. Ja, jeg regnede sådan set med, at det ville gå galt, men det gør det så ikke. En dag lakker mod enden, hvor drenge har levet på vindens betingelser, og en sejr er kommet i hus. Tirsdag den 24. maj 2011. I dag stod vi alle op klokken 7, tog tøj på og gik op på dækket. Da vi havde fået middagsmad, skulle et par stykker af os ud at sejle med sækjollen. Det var mega sjovt, og så gik det godt. Det hele er gået godt i dag, men det bedste af det hele var aftensmad. Jeg vidste ikke. Det er så godt. God morgen i havets raske svende. Rejse op på skideskab og splejse. Kom så langt. Dogne hunde. Godmorgen, ikke? Det er morgen i Marstal, og en nu knap så ny dreng er begyndt at finde takten. Bare en almindelig vej i vindvej. Jamen, jeg har lært, hvordan du lægger de der reb sammen. Jeg kan ikke lige huske, hvad det hedder. Sådan der. Og jeg tror, det hedder kejler. Kejle rebet sammen. Ja. Vinden varsler igen høje bølger, men ventetiden er forbi. Marilyn Anne stikker til søs. Her på Marstal i dag mod Haderslev i Sønderjylland. Det er et godt stykke herfra. Tror med en god sejltur og lang.
nu her. Godt. Skal se, nu I se Mathias, hvordan man gør gaffelsejl klar. Gaffelsejl. Yes, start nakken fra. Så går I klar til 3 gaffelsejl, og så kommer I lige så meget, så tager vi forsejlen bagefter 3 stykker. Okay. Klart, og der laver vi lige en 16 side på. Ja, der laver vi lige 16 nummer 3 side. Hvad er det for lort af? Oj. Oj. Den gider ikke. Den er... Det var også fordi, den er bundet. Jeg vidste det. Det var den her, de har lavet dumme. Den var bundet overfor. Og alle skal hjælpe alle her, fordi en person er ikke mere vigtig end anden. Hvis en anden bare bliver med at stå og blære sig med, at han er det bedste eller muligt, så er den anden der er måske bedre til ham, og så hvis de gider hjælpe hinanden, så går det galt. Merlin Anne rammer den hårde sø, gaffelsejlet er klar, og nu skal sejlene for alvor sættes. Ja, stå lidt i pikken over. Og kom med igen. Nå, nu skal I den på pikken. Nu er I. Det er dejligt. Sejl, store bølger, vend, så kan vi blive videre. Det var godt. Men som vindmåleren forudså, bliver det en hård sejlads, og sømændene bliver lige så brat til drenge igen. Jamen, det er helt lidt drejer over. Prøv lige se, hvor meget vi krænger. Og gynger frem og tilbage. Og nu står vi skævt. Så det gør noget. Så det er bare lort, det hele. Siger mig noget vingeskuld ud efterhånden. Hvor mange har det sådan rimelig fint? Ræk lige hånden op. Søren. Randeris. Jeg kan ikke gå ind i kabysen og baks. Godt, tak skal I have. Stenstrup, du kan bare gå op på din pind igen lige og hvile ud, så vi skal lave noget mad senere. Og det gør du også dig. Sørg for at få noget tøj på. Det er også. Det hjælper ikke at fryse, hvis man har det skidt i forvejen, så spænder man hele kroppen. Det gælder om at slappe af. Yes. Ja. Vi er ved at blive computer, det er faktisk. Ja, så skolen de går bare ned og fortsætter. Så må I lige snakke med Dennis, hvis der er nogen, der har så dårligt, så de ikke kan fortsætte, så er det Dennis, der afgør det. Okay? Så hvis I to går i kabysen, og skoleholdet går ned, og kabysfolkene de lige tager sig en slapper, så må de lige komme til kræfterne, før vi skal til at lave farsbrød. Ja. Hvis nogen er dårlige eller syge, eller ikke lige kan klare det, så skynder den anden at tage over. Men det er også det med at hjælpe hinanden alle sammen. Her. Ja, den der skal vi ligesom ikke bruge med nogen kolde. Det skal bare tage frem. Men når stormen raser og bølgerne går højt, er der ikke tid til tvivl. Alle har deres plads. Også en debutant, der overvinder søsyn og rejser sig. Vi kan ikke vælte ved det. Nej. Så kan det dog ikke gå. Vi ikke vælte nærstyret, så det går nok. Og nu er det så. Er den hård? Nej. Når han så siger kurs 310, Ja. så gentager du, fordi så er han sikker på, at du har hørt det rigtige tal. Ja.
Skal den rød? Den skal stå på 310. Ja. Nu skal den lidt til den anden side. Er det sejlene, der gør, at båden er så skæv lige nu? Ja. Ja, man kan sige, det er vinden nu. Ja. Eller kompasset reagerer langsommere end skive. Ja. Nu skal vi den her. Ja, det er rigtigt. Det var pisse svært. Man skal få det til at passe med sådan nogle tal på et kompas eller sådan noget. Mens man ikke skal kigge for meget på den. Man skal også bare kigge lige ud. Og så se på vandet, om man drejer. Det kan man sgu da ikke. Det var... Jamen, det gik okay. Bølger og søsyge lægger sig, og der er igen ikke langt fra dreng til sømand. Det giver selvtillid. Og styrer det hele, stort set. En rejse med prøvelser er næsten forbi, og en dreng er blevet en del af skibets fællesskab. Et fællesskab, der har startet en forvandling. Min mor, hun er helt tiden sur, fordi jeg ikke rydder op på mit værelse og alle andre steder i huset. Så sagde David til mig, at dengang han kom hjem, da han næsten lige var startet, der gik han lige hjem og begyndte at rydde op. Uden han selv lagde mærke til, at han begyndte bare at rydde op. Så det kunne da være fint nok, hvis jeg gjorde det. Jeg tror også, min mor, hun synes. Det har været godt indtil videre. Det kunne jeg godt leve med. Også i længere tid. Så det skal sgu nok blive godt. Jeg var mest indstillet, efter jeg kom der. Jeg blev mere, jeg tror jeg stod mere på mig selv, end jeg gjorde dengang. Så jeg kan i hvert fald godt mærke forskel. Jeg kan bedre lide mig selv nu. Det kan mine venner og familie også, de kan godt mærke, at jeg forandrer mig. Jeg bliver mere glad, og jeg bliver mere forsindselig, og stoler mere på mig selv. Springe lidt mere ud i det. Måske er det fællesskabet, måske er det oplevelser for livet, måske er det døren ind til en anden fremtid. Der står 12 drenge på et skib på vej mod en ny havn.